Så er vi i gang med morgenmadsløbet i forbindelse med Berlin Marathon. Morgenmadsløbet, det er et løb lørdag morgen, på Berlin Marathon så løbes søndag morgen. Og morgenmadsløbet, det går fra Schloss Charlottenburg og så op til det olympiske stadion, som kommer herop, lige derop. Så der er samlet en masse løbere fra forskellige lande. Britisk Samoa og England og Danmark såmænd også. Og masser af andre lande. Og ja, så har man bare en rigtig fin lille løbetur på 6 km, hvor så man løber ind på det olympiske stadion. Så det er bare rigtig hyggeligt. Og så er det jo rart, når man løber på gode maratonkammerater fra Danmark. Jeg har ikke set nogen fra Munke Mose. Måske er de her et eller andet sted. Hvem ved. Men i hvert fald så er de repræsenteret med et medlem. Yes. Men vi er på vej op til det olympiske stadion heroppe. Vi kommer her. Og så får vi se, om jeg kan finde ud af at klippe noget sammen, sådan så at jeg kan, sådan så I kan se, når vi løber ind også. Slut herfra lige for et øjeblik. Så kommer vi ned igennem tunnelen. Og til tider så er der en øredøvende larm. Men lige om lidt så kommer vi op på det olympiske stadion. Og det er ret imponerende at komme op og se. Så kom med, så løber vi ind på det olympiske stadion. Hvor er det fedt. Det er fedt at løbe her, hvor der bliver sat verdensrekord, og jeg ved ikke hvad. Super flot. Det er super fedt. Og ja, så i morgen, så gælder det maraton. Det bliver så lige, man nyder næppe septembers maraton. Så det skal nok blive godt. Hej hej.